Velkommen til Aslands stand her på FESPA i 2018 i Berlin. Vi har lige snakket med dem her med Asland, og de har præsenteret flere nye produkter, som jeg er meget spændt på at vise her. Vi har benyttet dem for lov til at låne nogle samples, fordi der er så stor efterspørgsel efter dem. Blandt andet så kan de præsentere det her, som de kalder sublinkform. Du skal bruge det, det er for eksempel, hvis du skal applikere noget på en dæk, som har en struktur, så vil du kunne sætte den her skruefolie, sætte den dæmpe på, så har den en overflade, der gør, at den simpelthen glatter væk ud. Den har også en mat overflade, der vil gøre den perfekt til for eksempel at projektere lys op på, eller måske hvis man har en projektor, så vil det stå rigtig, rigtig godt på overfladen. Og på den måde kan du altså lægge den fra en væg, som er struktureret, uden egentlig at skulle gøre det helt store arbejde. Udover det, så har de også gjort et stort initiativ for at fjerne PVC på deres produkter, så det også er de almindelige PP-udgaver. Blandt andet så er det gældende for den her whiteboard-film, som vi har, og den også findes en udgave, som jeg står med her, hvor den egentlig er på en magnetisk bagside. Den er som sagt PVC-fri, og det gør, at den er bedre på miljøet, den er grøn. Plus, at du har en whiteboard-folie, som du kan skrive på, samtidig med, at du kan bruge den til magneter. Perfekt til kontormiljøer eller andet, hvor du nemt kan bruge for at organisere det bedst. Et andet produkt, som også er kvalitetsmæssigt, det er deres tavlefolie, som er nemt at tømme sig op. Du kan skrive på den efter det helt eller almindelig kvind, og nemt få det væk igen. Og det er et langt alternativ til at bare få det flere lidt rigtig tavle. En anden folie, som vi kan præsentere, kalder de eller champagne farve, og det er en mat metallisk folie, som du kan se på de her forskellige farver. Og den er super fed og har det her matte skin, som er super populært i øjeblikket. Den har en utrolig eksplosiv måde at se rød på, men til billige penge. Når vi er ved metalliske folier, så er der også en hel serie, hvor her er den for eksempel i Rose Gold, men den findes også i andre udgaver, både børstet og glat. Det kan blive fremmest for, men der er også særlige udgaver af den, der er lavet til print med for eksempel solvent og latex printmedier. Så kan man få den og få helt specielle effekter. En anden nyhed, som vi var glade for at kunne vise, det er en film, som er transparent, man kan sætte på vinduer, og det er efter afbelyse. Det er for eksempel en projektor, perfekt til udstillinger, butikker eller andet, hvor man gerne vil kunne vise noget, og så samtidig kan kigge gennem vinduet. En af de helt store nyheder her til sidst er også, hvad de kalder en soft touch laminat. Den helt store fordel ved den er, at den ikke den er nemt, den er glat, og den har en fantastisk mat overflade, der gør, at medie faktisk kan lægge på og få skarpere effekter. Du får ikke noget glat skin, og du har en dejlig overflade, som er utrolig slidstærk. Perfekt til f.eks. roll-ups eller plakater, og man tænker, at du gerne vil give det lige en hel tunge ekstra. Så det var et par af de højdepunkter, som der er her på